Hej, jeg hedder Joachim Antons Marquez, og jeg sidder med jeres stillingsannonce som kontorelev. Og så har jeg skrevet lidt frem og tilbage med Simon, Grig og René, og fundet ud af, at man gerne må søge ind som voksenelev. Og det blev jeg rigtig glad for. Jeg er simpelthen topmotiveret og synes, at DSB lyder som en fuldstændig fantastisk arbejdsplads. Med mange udviklingsmuligheder og fremtidsmuligheder. Lige nu så arbejder jeg som assistent på et kontor, og har faktisk i flere år drømt lidt om at få en regulær uddannelse i det, jeg laver. Så det var jo sådan en aha-oplevelse at få at vide, at jeg godt måtte søge ind hos jer. Jeg er smilende, jeg er god til at samarbejde, synes jeg, og tale med mennesker, om de så har jakkesæt på eller sikkerhedssko. Så er jeg god til at samarbejde, og jeg er virkelig topmotiveret. Det kunne være en virkelig, virkelig spændende mulighed for mig at starte på en spændende uddannelse. Det vil virkelig gøre mig glad, hvis jeg fik muligheden. Jeg arbejder som sagt allerede med kontorarbejde for 5 barer her på Nørrebro. Og selvfølgelig har jeg en lille smule erfaring, og jeg har også alderen med mig, men det gør bare, synes jeg selv i hvert fald, at jeg er mødestabil. Jeg kan byde ind med nogle ting, og jeg er virkelig villig til at lære. Det kan simpelthen ikke være bedre, det her. Så jeg håber, at I vil give mig chancen for at få muligheden for at arbejde som kontorelev hos jer. Det var det hele. Tak for denne gang. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej hej.